Hej og velkommen til Subkultur. I dag skal vi kigge på det nye inden for våddragter, nemlig våddragter uden lynlås. Den her står her med, det er en fra Iron, der hedder Onyx Amp Zipless Semi-Dry 3.2. Og grunden til at tage en 3.2, selvom det er vinter, det er jo ved sub, der kampsveder man. Så den skal egentlig bare være så tynd som muligt, men stadig med neopren, sådan så man ikke får kuldechok, når man falder i vandet. Så kan man sagtens lige komme op på brættet igen, og så knokle videre derudad. Jeg har aldrig prøvet at komme i sådan en her før, så det bliver lidt en udfordring, når der ikke er en lynlås. Men jeg kan næsten gætte mig til det noget med at krænge den her til side. Og så ellers se, om man kan komme i den. Men det kunne man godt. I hvert fald med et ben. Vi prøver et ben mere. Se hvordan det går. Okay. So far so good. Jeg tror det må være noget med at man tager det her ærme på, og så krænger den her henover. Vi prøver lige. Okay, så skal man nok lige være opmærksom på at få panelerne til at sidde rigtig sådan der. Nu spørgsmålet, man kan komme ind her. Altså det går faktisk nemmere, end jeg lige troede, at det ville gøre. Okay. Så bare vi kan få hovedet ind her, vi er født på ny. Okay, det føles sindssygt fedt. Slet ikke have nogen lynlås hverken i ryggen eller her foran. Meget smidig fornemmelse. Men samtidig også en lidt anderledes fornemmelse, fordi man er vant til en lynlås. Det er sgu meget cool det her, at det kan lade sig gøre at komme i en dragt helt uden lynlås. Altså jeg har læst, at det skulle være lidt koldere, og så til gengæld mere smidig. Smidig det er det i hvert fald. Og det koldere, det er jo 3.2, men det må jeg finde ud af, når jeg kommer på vandet. Det glæder mig til det her. Så er spørgsmålet, om man kan komme ud igen. Det må være noget med at gøre det modsatte rækkefølge. Kan man kringe ud sådan her? Jeg kommer til at sove sådan her. Jeg får den ikke af. Nej, man skal nok bare lige have taget på den. Det er her. Kringer den ud over skulderen, kan jeg mærke noget. Så bruger resten. Jep. Det er faktisk ikke så slemt, som jeg havde frygtet. At komme ind og ud af en dragt uden lynlås. Og så er det jo sindssygt fedt at slippe. For lynlåsen har på den måde været mere fri i bevægelsen. Glæder mig til at prøve den på vandet. Nu har jeg så været på vandet et par gange med dragten. Og jeg kan godt forstå, hvorfor alle topmærkerne kommer med en dragt uden lynlås. Altså, jeg har aldrig oplevet noget i alle de 20 år, jeg har surfet. Der har været dragter med velcro og sådan noget for at undgå lynlås. Men det her, det giver en helt unik frihed. Hvis man så synes, det er lidt for koldt, så kan man eventuelt tage en windbreaker på, som man tager ud over sådan her. Ligesom for at forhindre chill-effekten. Så vil man måske spørge, jamen, hvorfor så ikke bare have en lidt tykkere dragt eller en dragt med glat skin? Og det er simpelthen for ikke at gå på kompromis med smidigheden. Jo mere smidig, jo mere performance. Så hellere så tynd en dragt som muligt, der er så smidig som muligt, og lige en windbreaker udover. Så har vi det perfekte setup. Og altså selvom vi er midt i december her, så er der ingen problemer med at holde varmen, når vi snakker touring og race.